Ej, hvor er det ulækkert. Ej, jeg kan slet ikke tage det. Okay, der må gerne sætte tempo her, for jeg vil gerne ud. Ja, det er lige, hun prøver at hoppe, jeg ved ikke, hvor. Har du prøvet, Morten? Ej, hvad fanden tror du på, vi skal? Hvad fanden tror du, vi skal? Ej, hold op, Martin. Martin, hvorfor gør du det? Nej, Martin, okay, vi kan bare stemme på. Vi kan ikke stemme på. Martin, lad nu være. Okay, jeg kan godt sige, der kommer lidt lys her. Har der gået nogen? Okay, der er lys. Nej. Okay, du tjekker mig hver hjørnet. Jamen, det går jo alle tre der. Ja, det kan godt være, der var andre. Jakob, gå væk fra dem der. Jakob? Ej, så man bliver siddet op i halsen. Jeg kunne lige se gamle dage, hvor man gik og så sad i en døgn og var ved at dø. Ja. Kan jeg ikke sige det, når vi er gået ud? Prøv at se, jeg tager mig til den. Man kan ikke engang komme op der, mand. Det er for. Nej. Fuck, hvor er de? Ej, hvor er det samtidig. Ej, hvor er det uhyggeligt. Okay, jeg kan ikke forrest, hvis Jakob står derhen. Ej, hallo. Hallo, du går forrest, Nikolaj. Nikolaj. Jeg er løbet for lyset. Det er jo ikke i det her. Det er fordi, du skal forstå noget af historien, og hvordan folk har haft det. Og så skal man andre lege et følelseshus eller noget. Hvad? Ja, han har et sted. Der er godt hernede, hva'? Ja. Men får varme med de der chok der. Hvad er det ikke? Det var ikke godt. Er vi ude? Kræfter med løgn. Jeg holder ikke faktisk ud det her. Andreas, kom med, Andreas. Jamen, det går sådan helt ud. Ja, jeg kan godt lige forestille mig det. Det er rigtig sjovt. Og så kan Dorte, eller så kan Jytte ikke skælde ud. Det er jo. Magnus, stop det der. Nej, det er fjernet. De er fjernet, det er fjernet. Jeg ved ikke på det som Martin, det er stille. Nej, jeg tror, det er så lige snart. Den må jeg bare synes på det altid, når det ikke er lavet rent. Ja. Men det er gerne skært. Så vi lige samme sted, som vi startede. Ja, det er. Så den hele vejen rundt ned under det. Skulle det ikke komme ind i så meget? Så gør det stigende. Det er irriterende, at vi ikke kan komme ud.
Der er lys her også. Det er bare, vi skal bare tilbage igen. Ja, så viser det sig, at der er det. Nej, der er udgang derhen, ikke? Jo. Og hvis vi skulle gå tilbage igen, så døde jeg. Nå, det siger, du har da fået kørt nogle kilometer i bil her, nogle timer i bil her, de sidste par 14 dage her. Ja. Det har jeg godt nok. Er du filmet hele vejen igen? Ja, næsten. Jeg har fået alle forskrækkelserne med. Og vi er ude. Skal vi se folks ansigtsudtryk, når de kommer ud. Nej, mamma. Jeg skal også tro, så mange gange ikke det. Oj! Fuck, det var